På første øjekast så Oddballers ud som en stor bunke rød, der prøvede at være sjov. Jeg gav det alligevel et skud, og jeg blev positivt overrasket. Spillet byder på mange fjollede karakterer, og så har man masser af customization muligheder. Og så kan man også være rabbits, og det er da altid sjovt. Er det en teamopgave? Ja, jeg ved det ikke. Every man for himself. Ja, jeg tror da, det er en teamopgave. Jeg tror måske, det er en slags bosskamp. Bare ved at spille får man også XP, der låser op for gratis items til at customize, men altså kun, hvis man har forbindelse til internettet. Det er så lidt træls, at man skal være online. Det er nok ikke et problem for de andre konsoller, men Switchen er jo ligesom lavet til, at man tager den med på tur, og her er der altså ikke altid internet. Du skal væk herfra. Minispillene er varieret og meget sjove. Du kan både spille online, hvor der også er crossplay, hvilket er fedt, og så er der lokal, single eller multiplayer. Som titlen allerede antyder, er spillet i bund og grund stikbold i forskellige underlige varianter. Men der er også nogle enkelte holdspil, ligesom det her. Ja, hold dem væk, Bjarne! Nej! John! Hvorfor laver du ikke noget? Det er fordi, at han ikke føler sig fri med alt det tøj, han er på. Ja. Indimellem er spillet lidt langsomt. Det tager ekstremt lang tid for at starte op, og så synes jeg også, at overgangene med minispillene eller menuerne tager lidt for lang tid. Det er Bounty. Nå. Hvad hedder det i Call of Duty? Styring er dejligt simpelt, da der kun er tre knapper at forholde sig til. Du kan undvige eller fange en bold med B-knappen, kaste eller skubbe med A-knappen, eller tage fat ved ting med X-knappen. Simpler bliver det nok ikke. Det største problem, jeg havde, er, at beskrivelsen af styring, inden spillet går i gang, er forkert. Det er selve knapbelægningen, der er beskrevet forkert. Går man ind i selve hovedmenuen, står det rigtigt nok, at man kaster på A-knappen og undviger med B-knappen. Men beskrivelsen lige inden spillet siger altså noget helt omvendt. Det er nok fordi, den er sådan på Xbox, men det er altså en fejl, der bør rettes op hurtigst muligt. Det er en lille ting, men den irriterede mig faktisk ret meget, for det er bare lidt dovent, at det er sket. Ja. Så husk at dodge. Det var på A, man dodger, right? Det stod der B. I hvert fald. Det stod der lige før. Man skal fange høns. Ja, man skal fange høns. Og så smide den ud ind i... Og lave nuggets. Ja. Eller vask dem. Og det er sådan, man laver... Poultry mat. Mm. Lad os sige, at de bliver vasket. Spillene i sig selv er dog sjove nok til, at man kan se hen over alle de småfejl, og som I kan se, ja, så har vi haft det rigtig sjovt her på sofaen. Har du ikke nogen venner og ikke lige noget internet, jamen så kan du også spille mod bots. Og på den rette sværhedsgrad er de faktisk slet ikke så ringe, især fordi spillet smider så mange random ting i hovedet på dig i de enkelte spil, at man nemt laver en lille fejl. Oddballers er en sjov lille multiplayer, og så har den crossplay, og singleplayerne er også sjov. Men spillet er altså bedst, hvis du fysisk sidder sammen med vennerne og spiller. Vi går bare i gang. Jeg tror, den grønne vinder. Du tror, den grønne vinder. Nå, nå. Det ligner rigtig vindertype. Dapper han derovre? Ja.